Så lad os da starte med at tale om den absolut vigtigste verdensbegivenhed. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? Oh, wow! Det var som at se en mere velklædt version af fodboldtossen, bare hvor han ikke blev smidt ud, eller fik fængselsstraf, eller en bøde på knap 2 millioner. Jeg så det der og tænkte, okay, nu er Will Smith færdig. Han slog en mand i hovedet. Nu sætter de reklamer på, mens de stille og roligt fører ham ud i rummet, hvor Kanye og Morten Østergaard allerede sidder. Men så kort tid efter. And the Oscar goes to... Will Smith! Folk i salen giver ham et delvist stående bifald. De må jo være i panik derinde. Det er jo Stockholm-syndrom. De er bange for, at han kommer ned og tæsker dem. Og reaktionerne bagefter. Naturligvis var der de der mandemænd, der sagde ting som, jeg smadrer også alt, der taler min kone. Det er for beskyttet hendes ære, fordi det er billigere at købe blomster til hende. Men det, der kom bag på mig, var, at også normalt begavede mennesker synes, at voldens berettigelse kan nuanceres. Som vores tidligere ligestillingsminister, Manu Charé, der bakker op og forstår Will Smith. Hvilket også straks blev bakket op af et stort, vådt Judas-kys fra voldsdømte Linse Kessler. Og så ved du, du har fat i den rigtige ende af den debat, ikke? Du mangler lige Mussolini og Sørine Godtfredsen, der råber, godt brølt, løve! Eller Paula Larrain, som stadig holder af Will Smith og tvivler på, om Chris Rock overhovedet blev slået rigtigt. Er du overhovedet sikker på, at du blev slået? At du ikke bare kom til at gå ind i en dør på en lidt klumse måde? Så er det ikke bare det, nu skøre idéer, du har fået op i dit lille køn hoved, var? Og var der ikke også noget med Chris Rocks tøj? Var han ikke lige lovlig udfordrende klædt den pågældende aften? Kinden helt blottet. Ja, han beder næsten selv om det, ikke? Men lad os bare blive enige om, at joken var dårlig. Det er en joke om, at Will Smith, kone, er skaldet og derfor skal spille med i G.I. Jane 2. En reference til en film fra 1997. Hallo, Chris. Hvad laver du? Du har en skaldet dame i Fury Road fra 2015. Chris Rock siger selv, at han ikke var klar over, at Jada Pinkett Smith lider af alopecia, eller pletskaldighed, som betyder, at hvis hendes hår vokser ud, ligner hun en Barbie-dukke, som en hund har tykket i. Det jeg prøver at sige, er bare, at han kunne have lavet en meget værre joke. Og det er jo et eller andet sted ligegyldigt. For man slår jo ikke på nogen for en smagløs vittighed. Reglen er, at vi møder ord med ord og vold med fordømmelse. Især fordi de fleste komikere er super splicede typer. I skal huske på, vi er jo kun sjove, fordi det var vores eneste forsvar tilbage i folkeskolen at komme med vittige bemærkninger, når vores hoved igen og igen blev dyppet i toiletkummen, og man så råbte, amen, amen, jeg var faktisk også tørstig! Jeg plejer selv at gøre det, at jeg lader mine ofre tæske mig under kontrollerede rammer. Så Morten Messerschmidt, du ringer bare, så tager jeg toget ud til Bakken og stiller op i det mundre køkken. Hvis det er, som der stod i New York Times, at hverken Will Smiths kone eller nogen andre bør finde sig i jokes, så ender komik jo med at være sådan noget Benny Hill-fis med vittigheder som en rabiner, en nonne og en sømand kommer ind på en bar. Og så siger rabineren, Mars. Nej, nej, her, undskyld. Hvad så, YouTube? Det var noget fra vores program. Woohoo! Young people, hvis I skal se mere, så er det inde på DRTV. Så skal I trykke her eller her på en af de her knapper, og så kommer I direkte derind. Bum! YouTube!